Velkommen her i studiet til det her webinar, som der skal handle om forvaltning af nyttedyr i og omkring markerne. Webinaret det er de første ud af to. Det næste det vil komme til at omhandle identifikation af nyttedyr og udkommer i 2022. I dag skal fokus primært være på blomsterstriber og blomsterstribers bidrag til oprettelse af bestande af nyttedyr og betydningen af sammenhængende mellem de forskellige tiltag og naturelementer. Med mig i dag her i studiet, der har jeg Lene Sisgaard, som er entomolog og lektor ved Institut for Plante- og Miljøvidenskab ved Københavns Universitet. Hun har arbejdet med nyttedyr i forskellige, både i marken og i frugtplantager i mange år. Så har jeg også med mig Lisbeth Lise Jensen, som er konsulent hos SEGES i Naturteamet, som Lisbeth hun arbejder med natur og biodiversitet. Og jeg selv hedder Trine Svendesen, og jeg sidder i det nye Innovationscenter for Økologisk Landbrug, hvor jeg arbejder med funktionel biodiversitet. Dagsordenen for det her webinar, det bliver, at vi kommer omkring nyttedyrs behov. Vi kommer forbi blomsters bidrag. Vi kommer også forbi placering af forskellige tiltag i og omkring marken. Og vi grunder også, hvad vi ved om effekter på nuværende tidspunkt af blomsterstriber. Og til sidst der vil vi have en session, hvor I kan have lov til at stille alle de spørgsmål, jeg har lyst til ud i chatten. Og derfor vil jeg også gerne lige gøre opmærksom på, at I er meget velkomne til at stille spørgsmål ud i chatten undervejs under hele webinaret. Og så tager vi jeres spørgsmål til sidst. Så I skal nok I skal få alle de svar på jeres spørgsmål, som I har stillet. Godt, men jeg starter med en lille faglig introduktion til emnet. For det første så handler det her webinar om forvaltning af nyttedyr, og dermed så introducerer det her syn på nyttedyr om at forvalte dem på gården, ligesom man egentlig forvalter sin vildt bestand. Særligt som økologer er vi udfordret af manglende metoder til skadedyrsregulering i afgrøderne, og derfor så er det særligt vigtigt, at vi kigger andre veje. En aktiv forvaltning af nyttedyr på gården er en mulighed for naturlig forebyggelse og i nogen grad bekæmpelse af skadedyr, og det anvendes i dag med stor succes i væksthuse. Men på friland er erfaringerne dog få, og der forventes at være et stort potentiale. Udfordringen det er dog, at vi sikrer rettidig tilstedeværelse af nyttedyrene i markerne. Men hvordan sikrer vi så en rettidig og tilstrækkelig tilstedeværelse af nyttedyrene i markerne? Med nogle enkle principper og forskellige tiltag, der fremmer bestandene i marken og den tilstødende natur, der kan man som landmand bidrage til at balancere forholdet mellem rovinsekter og skadedyr, og dermed holde skadedyrstrykket nede. Et tiltag, som vi vil kigge nærmere på det her webinar, er blomsterstriber, som der i sammenhæng med andre tiltag kan tjene som et værdifuldt supplement til de primære fødekilder, som nyttedyrene har med sin pollen og sin nektar. Der er dog en række ting, som man skal tage hensyn til, hvis tiltagene de skal virke understøttende for nyttedyrene. Samtidig så giver de nye krav om 4% natur på landbrugsarealerne, som forventes at træde i kraft i januar 2023, anledning til at få kigget på, hvordan den her natur kan indrettes, så den både tilgodeser biodiversitet og produktion. Med de her ord, der vil jeg rigtig gerne give ordet videre til Lene. Værsgo, Lene. Tak for det. Jeg skal sige noget om blomster til nyttedyr. Det er noget, vi har arbejdet med i en del år. Hvad behøver naturlige fjender og bestøvere, og hvordan kan vi understøtte dem bedst muligt? Både naturlige fjender og også bestøvere, nu fokus på naturlige fjender i dag, de behøver blomster hele sæsonen, og så behøver de noget uforstyrret jord. De behøver noget sammenhæng i landskabet, sådan så de ikke bliver i små isolerede bestande. Vi skal spare på pesticiderne, helst undgå dem fuldstændigt. Og så nyttedyrene, de skal have åbne blomster, så de kan få hovedet ned og få fat i nektaren og pollenet.
Udover det, så behøver de naturlige fjender også noget alternativt bytte, når de mangler bytte i afgrøden. Og det kan de finde blandt andet i blomsterstriber, men selvfølgelig også i hegn og skovbryn og krat osv. Og det er ikke alle naturlige fjender, der kan komme lige langt omkring. Så afstanden mellem de skiftende fødekilder og redesteder og ly må ikke være for stor. Som tager nogle eksempler på nogen, der ikke kommer så langt omkring, det er rovmider og snyltevepse. Det er relativt korte afstande, de ligger nede under 50 meter, så hvis man kigger på et givet punkt i en mark, så skal det ikke så gerne være mere end 50 meter fra et sted, hvor de kan være, hvis man skal have gavn af dem. Eller have maksimal gavn af dem. Og hvis man så kigger igen, så er der andre grupper, som kan komme lidt længere omkring, som edderkopper og rovtæger og mariehøns og guldøjer og enlige bier og humlebier kan endda komme rigtig langt. Men selvfølgelig, når man skal bevæge sig langt, så kræver det energi og det nedsætter reproduktionen. Hvad for nogle blomster er der overhovedet, man skal vælge til blomsterstriber? Vi ved ikke så meget endnu. Vi gjorde i hvert fald ikke, da vi startede med blomsterstriberne, og derfor så gik vi ret hurtigt over og sagde, jamen, det skal i hvert fald være meget divers, der skal være meget at vælge mellem for nyttedyrene. Og vi valgte også nogle planter, som vi simpelthen ved fra flere studier, at de er gode, som røllike og kommen og hvid okse og vild gulerod. Og så sagde vi, jamen, hvis det er hjemmehørende, så understøtter det de hjemmehørende nyttedyr, vi gerne vil understøtte. Flere år, så er der også redemuligheder nede i dem. Og de værst, så understøtter vi en bredde af nyttedyr. Og derudover så er en lang blomstringsperiode samlet set er selvfølgelig vigtig, fordi der er tidlige og der er sene nyttedyr, og de skal også helst kunne tåle noget trafik og slåning, og gerne være en blomsterstribe, der ligger der i lang tid. Både for nyttedyrene og også for, hvad skal man sige, ens egen skyld. Jeg havde en PhD-studerende, som sagde, at vi mangler virkelig viden om de her blomster, og så gik vi ind, og så samlede vi sammen på alle de studier, der er lavet af blomsters værdi for nyttedyr, og lavede et systematisk review, hvor vi sagde, at de studier, hvor man har sammenlignet med, hvor længe kan et nyttedyr leve, hvis det bare får vand, i forhold til, hvis det får blomster. Hvad finder de egentlig ud af? Der er så nogle metoder til at samle dem sammen, og der kan vi se, at på tværs af alle studierne, så lever nyttedyrene dobbelt så lang tid, når de kan få blomster, som hvis de bare kan få vand. Og så kan vi også se, at det er ret forskelligt, afhængig af, hvilken blomst, der er blevet undersøgt på. Boghvede, rigtig lang tid, næsten 9 gange så lang tid. Så er der sådan en som katost, som også vi har mange af herhjemme, det er næsten 6 gange så lang tid. Røllike, hvid okseøje, der er vi nede på noget med 4 gange så lang tid, og så så kommer vi der ned af for eksempel med hvad er det for en, jeg skal, det er lige meget, en eller anden skærmplante, hvor vi er nede på 3,5 gange og vild gulerod 1,3 gange. Og hvis man så bare tester med rent sukkervand, der er jo ikke nogen begrænsning, når man stikker hovedet ned for at drikke det, så lever de 9-12 gange så længe, og pollen, det ligger omkring 1,5-1,9 gange længere. Man er ikke så overrasket over, at det har lidt mere værdi med blomsterne for hunderne, fordi de skal jo også producere æg. Det kræver noget ekstra energi, og energi det er der jo i sukker. Det er også forskelligt, hvordan de her blomster så har værdi for forskellige naturlige fjender. Den toplettede mariehøne, som er et almindeligt rovinsekt, der har de rigtig god værdi. Den ligger højt op. Der er nogle forskellige guldøjearter. Her har vi den almindelige guldøje. Det er også rigtig meget længere, at de lever, når de får blomster, end når ikke de får. Og en anden en, der er undersøgt, det er den dobbeltbåndede svirreflue. 3 gange så lang tid lever de. Så der er en hel masse forskellige rovmider, der har været studeret. Og der er også noget fordel for nogle af dem, men der er også mange af de studier, der ikke er signifikante. Der kan se, at de går hen og skærer ind over den der punkterede nullelinje.
Og så er der selvfølgelig, kan man sige, det springer jo i øjnene for sådan en som mig, alt det, der ikke er blevet undersøgt endnu. Der er kun en enkelt næbtag, der er blevet undersøgt endnu, og det er ikke en, vi har her i landet. Så der er helt sikkert mere at gøre og se efter her. Så bagefter det, så gik vi i gang med at sige, jamen hvad nu hvis vi har en, altså så vi har en situation, hvor vi virkelig kan understøtte nogle nyttedyr med blomsterstriber, det vil sige, de kan leve længere ude i marken, selvom ikke de, der er nogen skadedyr at æde på det tidspunkt. Men hvad nu hvis der er lidt skadedyr, men ikke rigtig nok? Det lavede vi et forsøg med, og der viser det sig, altså, og først så fastsatte vi en mængde begrænset bytte af bladlus, hvor de ikke rigtig kunne gennemføre hele deres udvikling til voksen. De kunne sådan komme hen af fjerde stadie til, og så var det slut med den mængde bladlus, de fik. Men når vi så gav dem blomster også, så kom de faktisk op og klarede sig lige så godt som den behandling, vi havde, hvor de fik rigeligt med bytte. Uanset om det så var med eller uden blomster. Og I kan jo se selvfølgelig med blomster, jo tak længere levetid, men de kunne ikke gennemføre deres udvikling igennem de forskellige livsstadier. Så blomster for den her mariehøn, ren blomst, holder dem i live, de hænger på. Forhåbentlig så sidder der endnu, når skadedyrene, som vi gerne vil have dem til at bekæmpe, kommer. Er der lidt let skadedyr, og der er blomster, så kan de gennemføre deres udvikling, og vores bank i marken, af naturlige fjender, den kan blive opretholdt. Det her, jeg sagde før med, det er vigtigt med at understøtte mange forskellige naturlige fjender og mange forskellige bestøver. Det er fordi, de forskellige funktionelle grupper af nyttedyrene, de komplementerer hinanden og gør systemet robust. Nogle er aktive tidligt, som edderkopper, der overvintrer som voksne. Nogle er aktive senere på året. Nogle jager op på planten. Nogle jager nede på jorden, nogle æder små skadedyr, og nogle æder de store. Og man kan simpelthen se, både på hvor meget skaden bliver reduceret, og på hvor meget bestøvningen giver af udbytte, at når man har flere forskellige funktionelle grupper, der kompletterer hinanden, så får man mere ud af det. Sidste år var der en gruppe, der satte sig for at kigge på, jamen, hvad virker så på skadedyr? Og de kiggede på, hvad er der publiceret nu og her, og de kunne sige, jamen, skadedyrsbekæmpelse af blomsterstriber, der ser vi faktisk 16% reduktion af skadedyr på tværs af alle de studier, de kunne finde, som de kunne lave et systematisk review på. De kunne ikke finde signifikante effekter af hegn, eller af bestøvning fra blomsterstriber, eller bestøvning fra hegn. Og det tror jeg simpelthen har at gøre med, at der er noget, der skal tages fat i. Der skal ikke være for langt mellem blomsterstriberne ude i marken. Og en ting, som de selv bemærkede, når de kiggede ned over de studier, de havde fundet, det var, at de ældre striber og ældre hegn, og de diverse blomsterstriber, de diverse hegn, det er det, der virker bedst. Og så er der jo også det her med, at arealet betyder noget. Og sådan som tommelfingerregel, så skal man have 5-10% af arealet med levesteder i bred forstand, for at få noget rigtig godt ud af det. Og alt det her, det afhænger selvfølgelig af, hvad er det for en natur, der er omkring gården. Og der mangler også information om det plantevalg, der var i de eksisterende undersøgelser. Det kan være, at det ikke var særlig optimalt. Det kan være med den viden, som vi blandt andet har skaffet, at man kan sætte nogle bedre blomsterstriber sammen. Og mange af studierne er kortvarige, kun 2-3 år. Så de mangler den tid, der skal til for at få den fulde effekt. Så der er stadigvæk ret få studier, hvor man viser tydeligt positive udbytteeffekter. Men de kommer. Jeg har selv været med i et af dem, det var så i frugt, og der tror jeg noget, at baggrunden for, at vi kunne se det, det var, at vi havde nok areal, vi havde virkelig overvejet, hvilke blomster vi satte ind, osv. Så konklusion og opfølgning. Adgang til blomster er vigtig for nyttedyr, og måske overraskende vigtig for nogle af de nyttedyr, som man normalt ikke tænker på bruger blomster, som for eksempel mariehøner. Og så er der forskellig værdi og forskellige behov for forskellige arter.
Og den viden, der findes, den kan man bruge til at sammensætte blomsterstriber fremadrettet. Husk, de skal være åbne blomster, hvis rovinsekter skal kunne bruge dem til noget. Og så vil jeg sige, hvor man kan, hjemmehørende flerårig divers blanding med en lang sæson og mulighed for overvintring. Og selvfølgelig er der brug for mange forskellige fødetyper og levesteder og sammenhæng i landskabet. Og til opfølgning, mere viden om danske forhold og brug for diversificering i og omkring marker og give plads til blomster, levende hegn og blomstrende afgrøder. Ja. Godt. Tak skal du have, Lene. Og med det så vil jeg give ordet videre til Lisbeth, som der vil fortælle og illustrere forskellige tiltag, og hvordan man kan skabe sammenhæng mellem de forskellige tiltag på sine arealer. Værsgo, Lisbeth. Jo, tak. Ja, jeg vil fortælle jer lidt om, hvilke muligheder der er for tiltag. Jeg håber lige videre her. Hvilke muligheder der er for tiltag, primært i markfladen, men også lige komme ind på ganske kort, hvilke tiltag vi har uden for markfladen. Derudover så vil vi med en illustration vise placering af forskellige tiltag og valg af blomsterblanding, og så vil vi lige komme ind på, så har vi lige en opsamling til sidst. Yes. Men først og fremmest, så hvem er det så vi taler om, når vi snakker om nyttedyrene? Jeg har lige lavet sådan en lille illustration her, hvor der viser nogle af alle de nyttedyr vi har. Nu har Lene også været inde på blandt andet edderkopper og mange andre arter, men det er blandt andet mariehøns, det er rovbiller, det er guldøjer, det er snyltevipse og svigerfluer, som er nogle af de nyttedyr, der er gavnlige at have. Men når vi taler tiltag, hvad er det så for nogle tiltag, vi snakker om? I selve markfladen, så er det typisk tiltag som udyrkede bræmmer, det er blomsterstriber og insektvolde, det er muligt at etablere. Og tiltag uden for markfladen, det er typisk sådan noget som at undlade at fjerne døde og gamle træer, som vi kan se ned på billedet nederst i højre hjørne. Det kan godt være det egentlig, at det glider en lille smule sammen på billedet, når det kommer op på skærmen. Men i hvert fald, så står der noget dødt ved, og så ligger der nogle stendynger omkring den. Så det er undlade at fjerne døde og gamle træer, læhegn eller i vores tilstødende skove, stendynger, kvas og grenbunker og lignende tiltag. Ja. Og så vil vi egentlig lige vise jer en lille video for at illustrere, hvor man kan placere sine tiltag. Her der har vi et eksempel på en ejendom, hvor vi gerne vil vise, hvor man kan placere tiltag med henblik på at skabe gode levesteder for nyttedyr. I det her eksempel der har vi en ejendom med nogle skovarealer. Vi har læhegn. Vi har et par markveje. Og så har vi beskyttede naturarealer. Når vi gerne vil lave tiltag, der er gavnlige for vores nyttedyr, men som også gavner naturen og biodiversiteten sådan helt generelt, så tager vi altid udgangspunkt i de områder, hvor vi allerede har eksisterende levesteder. Det er områder som vores naturarealer og vores skove. Og et eksempel på et eksisterende levested, det er søen, der ligger midt i markfladen. Der står lidt træer og buske omkring søen, og for at gøre det til et bedre levested, så kan man med fordel udlægge en udyrket bramme eller så en blomsterstribe, for på den måde at sikre et større areal, hvor nyttedyrene de kan leve, samtidig med at brammen den fungerer som bufferzone. Et andet eksempel på et sted, hvor det giver god mening at placere tiltag for nyttedyr, det er, hvis man har et ukurant hjørne af marken, eller en del af marken, der på en eller anden vis ikke giver mening at dyrke. I det her eksempel, der ligger der en kile op imod skoven, og her der kan man rette marken ud, for på den måde at gøre den resterende del af marken mere rationel at dyrke, og på samme tid så skaber man så gunstige forhold for naturen ved at lave en bufferzone, samtidig med at det bliver et område, der er attraktivt for nyttedyrene at leve i. Hvis man har permanente småbiotoper som markveje og læhegn, så er det en god idé at placere tiltag som blomsterstriber langs med dem. Grunden til, at vi gerne placerer tiltag i tilknytning til den eksisterende natur, det er, at her der har vi allerede levesteder for nogle af alle de nyttedyr, vi gerne vil have gavn af i markfladen. Og når vi så placerer tiltag som udyrkede bræmmer, brak eller blomsterstriber, så udvider vi arealet med levesteder for nyttedyrene. På store marker der kan der godt blive langt fra midten af marken og ud til de permanente levesteder. Her der kan man overveje at placere tiltag ned igennem marken. Man kan vælge at etablere blomsterstriber, insektvolde eller en kombination af de to.
Her skal man dog være opmærksom på, at de maks må have en bredde på op til 10 meter. Når man etablerer en blomsterstribe, så skal man være opmærksom på, at der er 2-årigt aktivitetskrav på blomsterstriberne for at kunne opretholde støtte på arealerne. Og for at sikre blomsterstriberne som gode levesteder, så skal de så vidt muligt være flereårige. Jo ældre tiltag det får lov til at blive, jo større værdi det har de altså også for de nyttedyr, der har etableret sig på arealerne. Måden man kan gøre det på, er ved at kun at omlægge en del af striben ad gangen, eller hvis vi tager udgangspunkt i insektvolden, så kan man vælge at placere en blomsterstribe på hver side af insektvolden, og så sørge for, at man kun lægger den ene af siderne om ad gangen. Så har man altid en gammel stribe, og så har man det her permanente levested i insektvolden. Man kan godt vælge at lave blomsterstriberne som permanente tiltag, men så skal man acceptere, at det ikke længere er muligt at søge støtte til dem. Når du skal vægte, hvilke tiltag, der er bedst eller vigtigst, så er det klart de permanente tiltag, der skaber de bedste levesteder. Som et alternativ til permanente tiltag, så skal du tænke på at lade dine tiltag ligge så længe som muligt, og når du så skal til at lægge dem om, så skal du sørge for ikke at lægge hele arealet, eller hele brakarealet, eller hele blomsterstriben om på én gang. På den måde så undgår du at dræbe alle de nyttedyr og andre arter, der har etableret sig på arealet. En vigtig tommelfingerregel at følge, når du skal vælge blomster til dine blomsterstriber eller brakarealer, det er, at du skal vurdere, om det er et permanent tiltag eller et midlertidigt tiltag. Hvis det er et midlertidigt tiltag, du vil etablere, så skal du gå efter ikke hjemmehørende arter, hvorimod det er en god idé at bruge hjemmehørende arter ved permanente tiltag. Grunden til det er, at en stor del af vores hjemmehørende blomster, de er værtsplanter for mange forskellige insekter, og hvis vi bruger hjemmehørende arter i midlertidige tiltag, så risikerer vi at dræbe alle de arter, der har etableret sig i blomsterstriben ved omlægning. Ja. Men hvilke arter er det så, vi skal bruge? Og er det enårige, eller er det flereårige arter, vi skal vælge? Trine og jeg, vi har været ved at kigge lidt på, hvilke forskellige blandinger, der er til stede på markedet. Og jeg har bare lige taget 2 eksempler med på forskellige blandinger, som henholdsvis DLF og DSV, de udbyder. Yes. Og vi har bare lige prøvet sådan at kigge hurtigt ned i dem, i forhold til, hvor mange skærmblomster og hvor mange kurblomster er der så i de her forskellige blandinger. Hvis vi tager sådan en som bundens blomsterblanding, som er den øverste, der har vi 15 forskellige arter i, og vi har heraf, der er det kun 4 arterne, der er skærmplanter eller kurblomster. Den her blanding, den består så af 1-årige arter, og der er ikke nogen af dem, der er hjemmehørende. Så det her, det er en af de blandinger, der vil give rigtig god mening, hvis det er et midlertidigt tiltag, man har, og man kun forventer, at blomsterstriben skal ligge i et enkelt år. Hvis vi så hopper ned og tager den, der hedder en dansk vildeng, som står nedenunder, der er der så 28 forskellige arter i, og her i dag er der så 6 af dem, der er skærmplanter og kurblomster. Det er en flereårig blanding, og det er hjemmehørende arter. Så det her er en af de blandinger, som kan være super god at bruge, hvis man ønsker, at det er så mere eller mindre permanent tiltag, man har tænkt sig at etablere. Og der kan I også kigge ned i skemaet og se fordelingen af det. Og jeg hopper lige en gang videre. Grunden til, at vi nævner kurblomster og skærmplanter, det er, at kurblomster og skærmplanter har de her åbne blomster, som Lene hun nævnte tidligere. Det er altså nogle af de blomster, som er nemme at komme til for nogle af alle nyttedyrene. Det kræver ikke nogen specielt udviklede munddele og få nektar og pollen af de her blomster. Så derfor er det en rigtig god tommelfingerregel, det her med at gå efter kurblomster, eller blomstrende planter eller skærmplanter. Og jeg har bare lige nævnt lidt forskellige hernede efter. Blandt andet morgenfrue, kornblomst og cikorie er nogle af de kurblomster, vi har. Og skærmplanter, der har vi blandt andet almindelige røllike, som Lene også kom ind på. Og så har vi dild, koriander, kommen, vild gulerod og mange flere. Ja, jeg ved ikke, har du noget supplerende i forhold til det? Fordi ellers så, det er rigtig fint. Så tænker jeg egentlig lige at tage vores opsamling. I videoen der fortæller jeg lidt om det her med, hvor er det, vi skal placere vores tiltag for at skabe de bedste levesteder for vores nyttedyr.
Og det er altså det her med at tage udgangspunkt i de permanente levesteder, hvor er det, vi allerede har noget eksisterende natur. Og det kan blandt andet være i altså læhegnene, søer, gravhøje, det kan være i vejkanter, eller det kan være marken, eller ikke marken, der hedder det, det kan være din have. Fordi så er det, vi får den her bufferfunktion fra tiltaget og så ind til markdriften. Derudover så skal vi også undlade at lægge marktiltagene om hvert år. Man skal være opmærksom på det her med, at hvis man laver bi- og vildtvenlige tiltag, så må de maks have en 10 meters bredde, og så må de maks udgøre 10% af dine brakarealer. Og så skal I huske det her med, at der er 2-årigt aktivitetskrav på blomsterstriberne, men det giver altså mulighed for ikke at genopdyrke blomsterstriberne hvert år. Og så, som jeg lige har nævnt i tidligere slides, kurv- og skærmplanter, det er altså rigtig gode nektar- og pollenkilder for nyttedyr. Det er ikke fordi nogle af alle de andre blomster, vi har i blomsterblandingerne, at de ikke fungerer, men det er bare nogle af dem, der er rigtig, rigtig gode at gå efter, fordi de har de her åbne blomsterhoveder. Og så igen, midlertidige tiltag, brug ikke hjemmehørende arter, og ved permanente tiltag, brug de hjemmehørende arter. Ja, det var alt herfra. Tak skal du have, Lisbeth. Det var slut på vores to oplæg, så nu synes jeg, vi skal gå videre til spørgsmålsdelen. Ja. Jeg kan se, at vi har et indkommet spørgsmål til Lene, som hedder: vi kan se, at bestemte nyttedyr særligt har gavn af blomsternes pollen og nektar. Kan du give eksempler på, hvilke grøder eller skadedyr, som det er relevant for? Der er nok lavet flest studier på bladlus. Men jeg tror, altså jeg har også kigget på æblevikler for eksempel, og det er jo sommerfuglelarver. Og der tror jeg sagtens, at vi kan forvente en effekt også. Både fordi blomsterstriberne understøtter snyltevæbse, men også fordi de understøtter de naturlige fjender. Og hvis vi går over til altså bladlus, de ligner jo en bladlus hele igennem deres livscyklus, mens for eksempel sommerfugle larver, der har du æg, og så har du den der larve, og så på et tidspunkt kommer puppen, når den voksner. Og der er der igen, der er brug for mange forskellige naturlige fjender. Nogle spiser ægene, nogle andre parasiterer æg eller larver, og edderkopper for eksempel, de kan fange de voksne i deres spind. Og de her forskellige grupper, de har altså gavn. Selv edderkopper har faktisk gavn af de der blomster. Så. Godt. Tak for det, Lene. Der er også en, der skriver, at I siger, at en diversitet af nyttedyr giver den bedste regulering. Hvordan kan jeg imødekomme det som landmand? Kan der for eksempel være særligt relevante arter i bestemte afgrøder, som man så skal tænke i at skræddersy i sine blomsterstriber? Ja, det er lige præcis der, vi er nu. Altså, jeg har et projekt i gang nu, hvor vi lige præcis snakker om at skræddersy blomsterstriber. Det er så til bier. Altså, at man kan skræddersy og også tænke, hvad er behovet i den her afgrøde? Og der er jo også selvfølgelig nogle praktiske ting omkring, hvordan, om det er en enårig eller en flereårig afgrøde. Og hvad skal vi sige? Hvis vi tager korn, så er det jo rigtig fint, alt den viden, vi har allerede omkring bladlus og bladlus naturlige fjender, der kunne jeg måske nemmere guide i forhold til, hvad man skulle gøre, end jeg kunne i forhold til raps. Hvad skal vi sige, sådan en afgrøde som hestebønne, der har jeg set rigtig mange bladlus i år, men jeg har jo altså også set bladrandbiller. Og der må jeg sige, der mener jeg ikke, der eksisterer ret meget viden om deres naturlige fjender i det hele taget. Og i hvert fald ikke, hvordan man bedst får ramt på dem. Så det er meget varierende, hvor meget viden vi har. Afhængig af, hvilken afgrøde man kigger i. Ja. Der kan jeg også supplere og sige, at der er et forskningsprojekt, som også lige har startet i år, som handler om som next generation flower strips. Så der begynder måske at være en bevægelse over mod at få kigget på mere specifikke nyttedyr, og specifikke, altså så kan man sige, hvilke blomster der de foretrækker. Ja,
hvor det vi har snakket om i dag måske er på et mere generelt niveau, fordi det er der vi er nu. Derudover så vil jeg også godt tilføje, at i forhold til de blomsterblandinger, som Lisbeth præsenterede før, så er det jo noget, som vi egentlig også rigtig gerne vil arbejde videre med, fordi at, som I kan se ud fra den tabel, som Lisbeth også havde oppe, er der jo ikke så mange kurv- og skærmblomster i de blandinger, som vi måske godt kunne tænke os at se. Så der er også et udviklingspotentiale der. Jeg synes også godt, måske man kan tilføje, altså hvis man kigger på vores review der, så lægger man også mærke til, at det er ret få arter, som folk ligesom bliver ved med at arbejde med. Så der kunne sagtens være noget derude, som kunne være rigtig godt. Og nu har vi snakket mest om blomsterstriber, men altså de der hvide hegn om foråret, de er jo fantastiske. Ja. Og pil og hassel til vores nyttedyr, ikke? Så det skal vi selvfølgelig ikke glemme. Ja, så når vi snakker ud over blomsterstriber, så kan man supplere. Også med den viden, at skadedyrene, de oftest kommer før nyttedyrene kommer i marken. Så for at lukke det gap, som er imellem de ting, så hvor man egentlig får en god effekt af at have nyttedyrene, der ville det være en rigtig god supplerende element, at man tænkte de her hvide blomstrede planter, hvad kan man sige, hvide planter ind i sin hegn for eksempel. Ja. Ja, heldigvis så ser vi jo rigtig mange læhegn, som består af hjemmehørende hvidblomstrende arter. Men og på rigtig mange af vores naturarealer, så er vi jo heldigvis også stoppet med at rydde pilekrattene. så vi har både pil og de hvidblomstrende arter, men det er en rigtig god pointe, Lene. Og derudover, nu det fik jeg ikke lige nævnt, da jeg nævnte de her blandinger, men det er altså noget af det, Trine og jeg vi erfarer, det er også, at det er virkelig svært at finde blomsterblandinger, som har de arter, vi gerne vil have med, men som også er økologiske. Ja. Så det kræver altså, at man går ind og får en dispensation, hvis det er en bestemt blanding, man er interesseret i. Ja. Ja, det er synd. Ja, det skal være så svært. Det bliver en stor udfordring for økologerne lige nu. Altså, det skal vi have arbejdet videre med, det der. Ja. Ja. Det kan være en lang. Der kommer et spørgsmål her, der står, har poppel nogen værdi som fødekilde? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg har aldrig stødt på nogen, der har sagt, at poppel var noget særligt. Jeg har faktisk gået og kigget på en poppel derhjemme og spurgt mig selv. Så. Ja, det må jeg tilslutte mig. Ja. Jeg har heller ikke hørt noget, at poppel skulle være specielt god. Eller... Nej. Jeg har heller ikke hørt, at den skulle ringe. Men noget, vi ved lidt mere sikkert, det er måske, at sådan noget som hassel og pil og hvidtjørn, mirabella, slåen og hyld giver mening, ikke? Jo, absolut. Ja. Yep. Ja. Godt. Er der andre, der har spørgsmål, må I gerne skrive dem ud i chatten nu, fordi at ellers så har vi været igennem det, som der er kommet ind fra jer. Godt. Jeg tror, at vi vil sige tak for nu, og tusind tak, fordi at I har lyttet med. Og ja, vi håber, at I synes, at det har været spændende og relevant for jer alle sammen. Så tak for nu.